Hej og velkommen til vores video dagbog. Det her er vores første dag. Vi vil prøve at sætte os ind i 842 millioner menneskers liv dagligt, ved at vi sulterstrækker i 2 dage. Vi vil se, hvordan det er at være sulten. Fordi det er jo selvfølgelig en enormt stor byrde at have på sine skuldre, når man sulter, fordi man bare ikke har særlig meget overskud og energi. Og det vil vi se, om nogle af de her ting kommer til at påvirke os. Vi er begyndt på vores sultestrække her i går aftes. Ja, eller i nat. Og jeg vil sige, i starten var jeg lidt nervøs for det. Men lige nu, så har jeg det som om, jeg sagtens skal klare det. Jeg vil sige, vi har planlagt det virkelig dårligt. Ja. Men det skal nok gå alt sammen. Og jeg synes, det bliver en sjov prøvelse. Ja. Sjov ting at opleve. Ja, noget man vil huske. Nu er der kun 35 timer tilbage, og vi har lige set de andre spise frokost. Det var ret hårdt. Vil jeg sige, de andre, de kunne rigtig godt lide at drille os. Ja. Og var bare sådan, ja, lækker mad, og og virkelig. Yeah. Men det var faktisk ikke lige så slemt, som jeg havde regnet med. Nej, overhovedet ikke. Jeg synes godt, jeg havde regnet med, at jeg slet ikke kunne holde ud og kigge på det. Men det kunne jeg faktisk godt. Ja. Så I morgen er det nok anderledes. det tror jeg også. Jeg er lidt nervøs for. Ja. Og Okay, 19 timer uden mad. Hvordan er statusen? Freja? Altså, jeg har haft det sådan okay godt. Jeg vil sige, her ved aftensmad var det virkelig hårdt, og havde virkelig meget lyst til mad. Hvad med dig, Astrid? jeg har vildt ondt i hovedet. Det tænker jeg nok også, fordi jeg kun har drukket meget lidt vand i dag. Så, men jeg har det ikke fedt. Ondt i hovedet. Egentlig ikke så sulten. Har bare mere lyst til mad. Ja, duften af mad. Ja, lysten er jo stor. Det er virkelig... Jeg har ikke sådan følt mig sådan virkelig sulten endnu. Bare lysten. Jeg har lysten til at spise. Ja, Bare til at snakke. Jeg tror, at den her dag, det kommer til at gå bedre i morgen. Det bliver en kamp. Det. Hold ud. Jeg glæder mig til kl. 12. Me too. Me too. Dag nummer 2. I dag har jeg haft det sådan ret dårligt egentlig. Jeg har været helt vildt irriteret på alle, og jeg har frosset helt vildt meget. Jeg har også haft ret ondt i maven og kvalme, så det har været en rigtig hård oplevelse i dag. Det startede også med, at jeg skulle op og lave morgenmad. Det var lidt nederen, men jeg klarede det. Ja. Vi er så på 2. dag af sultestrækken nu, og jeg er i hvert fald virkelig træt, og jeg var i det alt sådan, bare lyst til at sove. Og det er sådan, også når man ikke har mad i kroppen, så er det også sådan en af følgerne, at man bliver vildt træt, og man ikke rigtig kan overskue så mange ting. Og det passer i hvert fald. Og sådan er meget sulten, samtidig med at jeg har vildt ondt i hovedet. Så det er ikke lige lyspunktet på min dag. Anden dag over sultestrække. Kun 8 timer tilbage, før vi må spise. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Virkelig har været sådan træt og ondt i hovedet, og jeg har været svimmel og irritation. Det bliver virkelig hurtigt irriteret. Og jeg overgår ikke rigtig noget. Og bare træt i det hele taget. Så glæder mig til at få noget mad. Jeg andre sidder og spiser dernede nu, og jeg synes virkelig, det er svært. Jeg har så meget lyst til at gå ned og spise noget. Det er helt vildt, men jeg må ikke. Anna og Astrid, de kan sagtens sidde dernede, det forstår jeg ikke rigtigt. Jeg har virkelig lyst til at gå derned og spise. Hvordan kan de sidde og kigge på mig? Det forstår jeg virkelig ikke, men det kan de åbenbart. Jeg vil sige, jeg fryser ikke mere, men jeg er stadig sådan irriteret på mange. Eller sådan. Ikke fordi jeg er irriteret på dem sådan, som personer, men bare fordi jeg sådan er irriteret på situationen. Jeg er simpelthen gået sukkerkold. Nu er der så 2,5 timer tilbage, og humøret er svingende, og vi er meget sultne, og jeg har ondt i hovedet. Ja. Det har virkelig været en hård dag, synes jeg. Mit humør har virkelig svinget hele dagen. Ej, nej. Ja, men virkelig mærke det på øjeblikket. Ja. Ja. Der har været sådan gode tidspunkter og virkelig lavpunkter. Ja. Ja, det vil jeg sige. Især i morges, da jeg vågnede, der var bare sådan, nej, nu gider jeg ikke mere. Ja, jeg vil sige, til aftensmad var det rigtig slemt. Der var det lige en tur. Det var sjovt nok. Eller... ja.
sultestrækken. Hvordan har det været for dig? Det er sådan, når man tænker tilbage på det, synes jeg ikke, det virkede særlig slemt, eller sådan, det var særlig svært, men så tænker man lige lidt længere tid, og så tænker man, det var vildt og det har jeg ikke lyst til igen. Altså, man husker bare meget mere, sådan, hvor ondt i maven man havde, og hvor sådan udmattet man var. Ja, man kan også hurtigt konkludere, at det der med, at man bliver træt, og mister alt energi, man har, at det er sandt. Påstanden er sandt. Ja, og ens humør svinger forfærdeligt meget, eller det gjorde det i hvert fald for mit vedkommende. Ja. Men det var sjovt at prøve at se, at uden mad, så kan vi godt overleve et par dage, selvom vores humør svinger, og så også at sætte os ind i, at det er virkelig, virkelig hårdt, og at det her, det ikke, at vi nok ikke kan direkte sige, at nu ved vi, hvordan de har det. Men vi har fået en idé om det, synes jeg. Ja, men i hvert fald sådan, også efter man har sådan en sultestrækker, så man får sådan ret tit ondt i maven nu, når man spiser. Ja, det har været hårdt at komme i gang med at spise igen, synes jeg. Ja. Det var alt for videodagbog. Vi ses en anden gang. Hej!